Hej alle sammen, velkommen til One Kitchen. Mit navn er Julia, og i dag der har jeg nogle lækre quesadillas til jer. Det er en super lækker snack, men du kan også sagtens servere den som frokost eller aftensmad med en god salat til. De er pænt fyldte, så de kan i hvert fald nemt mætte dig til frokost eller aftensmad også, men de er altså også god som en lækker snack. De her quesadillas fylder jeg i dag med noget oksekød, fløde og lidt ost og rødløg og lidt. Ja, lad os bare begynde. Allerførst skal jeg stege mit oksekød sammen med lidt salt og peber og en lille smule olie. Nu skal jeg bare til at samle mine quesadillas. Jeg har også forberedt noget rødløg og noget rød peberfrugt ved siden af. På med noget flødeost. Peber. Lidt af min oksekød. Rødløg. Rød peberfrugt. Og noget fadet cheddarost. Du bestemmer selv, hvor meget du vil komme i den her. Men snart du har fyldt dem, skal de bare lukkes, og du gør det med lige så mange quesadillas, som du vil leve. Alt hvad jeg skal gøre nu er bare at komme lidt olie på en pande og stege dem en af gangen, indtil de er gyldne på begge sider. Her skal de bare skæres ud i nogle trekanter, og så er de klar til at blive serveret. Hold nu, Kari. Det er lækkert. Cremet med den flødeost, jeg er i, og det går bare godt sammen med oksekød og rødløgen og peberfrugten. Og lige den der cheddar på toppen også. Jeg har simpelthen ikke mere at sige. De er simpelthen bare fantastiske og lækre og så nemme, at alle kan lave dem. Hvis du prøver dem, så er ingredienserne nede i bunden. Du behøver ikke en ingrediensliste, men jeg skriver den selvfølgelig nede i bunden som altid. Husk at følge mig på sociale medier, og hvis du mangler lidt inspiration til desserten, så har jeg udgivet en lækker stor dessert-bog med 112 opskrifter. Linken til den bog er også nede i bunden. Og ja, subscribe til min kanal her, og tjek ind igen næste gang til min næste video. Hej hej!